Hej alle sammen, mit navn er Malle. Jeg er ny her. Ja, og jeg er fra Danish Spice. Jeg er hendes Bror. Og det her vil blive en kanal, hvor hun laver speedarts og alt muligt andet. Speedarts, animations og gameplay. Gameplays bliver så på dansk. Men speedart, der er simpelthen ikke noget. Og så animations, det bliver på engelsk. Ja. Men det var bare en lille, hvor vi lige introducerer lige kanalen. Så spørger jeg nok, hvem har tegnet det der på skærmen? Jo, det er Miriam. Hun har sin egen Mado, ja. Mado. Men hun hedder med. Hun har sin egen DeviantArt profil, men hun har ikke så mange followers. Og jeg skal nok lave engelsk license, eller? Ja, selvfølgelig. I kan nok se, der er noget engelsk undertekst. Whatever. Der vil lige være en lille button her, hvor I kan lige klikke, og så kommer I automatisk til Modors DeviantArt, som hedder DeviantArt. Som hedder DeviantArt. Men hun er en ret meget Sonic-fan og manga-fan. Ja. Og så Rita-fan. Hvad? Ikke noget. Ja, men det var bare sådan en lille hvor vi introducerer og tjek ud Ali. Danish Spice YouTube-kanal. Der kan være, der er lige her. Her er min YouTube-kanal. Det er den til venstre side, og hendes den er til højre side. Og tjek også på V2Miner. Mester V2Miner. Det er hendes storebror. Fordi, ja, det ved jeg ikke. Men ja, det var så alt for Mado i dag. Vi ses.